så altid på at like alle mine film på YouTube. Jeg bliver meget glad, hvis I liker alle mine film på YouTube. Nu er vi kommet hjem. Nu er vi bare på vej og hele vejen op. Fjerde sal, fjerde til højre. Der hvor jeg bor. Det er hårdt, de her trapper. Skal være søde og rare og venlige til at like alle mine film ude på min YouTube. Louis, du tabte din jakke. Yeah.